Brætlinjen Alliance går ind for fire mærkesager. 40% i skat, gang i væksten, mindre byråkrati og færre forbud. Er du træt af de høje skatter i Danmark? Vil du hellere have 40% i skatter i stedet? Skift til Liberal Alliance, og dette bliver en virkelighed. Nogle spørgsmål? Hvorfor er det, I vil sænke skatten til 40%? Det er simpelthen fordi, at vi gerne vil mindske sort arbejde, og vi vil gerne øge lysten til, at folk vil tage sig en uddannelse og få sig et arbejde, og for ikke at nævne, at folk vil gøre en bedre indsats. Men hvorfor er det, at vi har halveret selskabsskatten fra 25% ned til 12,5%? Jamen, vi vil have den sænket, fordi vi ønsker at skabe bedre rammevilkår for erhvervslivet, så danske såvel som udenlandske virksomheder finder det attraktivt at investere i Danmark. Vil du gerne have mere vækst i Danmark? Vil du gerne have afskaffet efterløn? Så stem på Liberal Alliance. Hvorfor vil I afskaffe efterløn? Vi vil afskaffe efterlønnen for at sætte gang i væksten. Hvis vi fjerner efterlønnen, vil det sætte flere folk i arbejde, hvilket er jo godt, nu hvor Danmark ligger på randen til at være et fattigt land. Synes du, at staten bestemmer for meget? Synes du, at pengene bliver brugt på overflødige ting? Så stem på Liberal Alliance. Hvad mener I med mindre byråkrati? Danmark bruger alt for mange penge på overflødige skemaer, blanketter, papir, for ikke at nævne kontrol, der strømmer ud af Christiansborg. Dette vil vi gerne sætte en stopper for. Vil du have færre forbud og mere personlig frihed? Så stem på Liberal Alliance. Hvad er jeres mening om alle de nye forbud, vi har fået? Tænk over det her. Engang kunne vi spise, ryge og drikke og gøre alt, hvad vi havde lyst til, når som helst. Denne frihed er blevet taget fra os. Vi stemmer for, at Danmark skal være et frit land, hvor man selv må bestemme over sin egen krop. Tak. Tak for jeres opmærksomhed. Vil du stemme på Liberal Alliance, så ring nu på denne nummer, og du får denne Liberal Alliance håndbog og denne Liberal Alliance kuglepen. Vi er klar. Nu. Filmer I? Mm. Ja. Aftenen, og velkommen. Mit navn er Joachim B. Skotland. Cut. Du vil stemme på Liberal Alliance, så ring ind nu på dette nummer. Og hvis du ringer med det samme, så får du denne Liberal Alliance stemmeslaget og denne Liberal...